Formel 2 på Monza-banen i Italien. Lastvognsmekanikerlærling Miroslav Sojak er med på mekanikerholdet denne weekend. Bilerne æder 90 grader skarpe sving med 280 km i timen. Miroslav har skiftet det daglige lastvognsautoværksted ud med Formel 2-pitten. Der er meget at lære endnu i hvert fald. Det er der godt nok. Altså til daglig, der går vi og laver lastbiler jo, og det er jo... Det er noget tungere. Men her, der vejer det ingenting, altså. Chefmekaniker Chris Roberts har taget Miroslav under vingen. De står for den danske Formel 2-kører med en Max-bil. Chris er godt tilfreds med Miroslav og hans danske vens evner. Yeah, they've adapted really well, and I think they've impressed everybody. Well, they've both been a real help actually. I'd like them to come back again. Selvom der er både størrelsen og gørelsen til forskel, så er værkstedsjargonen stadig den samme. Ja, de er sgu meget cool. Vi er sådan lidt det samme. Man tager lidt pis på hinanden og driller hinandens svagheder og sådan noget, så det er sgu meget sjovt.